Tillykke med fødselsdagen! Hej Malou. Okay, den her video, det er en video af alle mulige billeder, jeg har fundet på min computer og på min telefon igennem lang tid. Der er nogle af billederne, der er virkelig, virkelig gamle. Men jeg tænkte bare, at jeg vil sige ting til dig i den her video, i stedet for bare at vise billeder, fordi der var så mange ting, som jeg har lyst til at sige til dig, fordi du fortjener du helt vildt. Først og fremmest tillykke med fødselsdagen. 18 år, hold da kæft, mand. Jeg synes godt nok, det er vildt, at vi har fulgt hinanden lige siden, at vi blev født, og nu er du bare 18 år. Altså, kæft mand, det er vildt. På en eller anden måde, så er det også lidt svært at sådan sige farvel til barndommen. Fordi vi har haft så mange minder sammen, dengang vi var små. Og også, da vi var her i vores teenageår. Og det er bare som om, at alle perioder i mit liv, så har du bare været der. Og det er bare super fedt, fordi det gør bare, at jeg ved, at jeg har dig 100% i lige meget, hvad der sker. Og bare så du ved det, så har du altså også mig, selvom jeg er over på den anden side af jorden og har fået andre venner herovre og sådan noget. Men det vil aldrig nogensinde kunne hamle op med dig overhovedet. Fordi du betyder bare så meget for mig. Du er bare... Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det faktisk. Men det var sådan... Du er en af grundene til, at jeg har mod til at tage til USA, fordi jeg ved, at jeg altid har dig. Altså sådan... Det lyder bare som om jeg græder eller det gør jeg altså ikke, det er fordi jeg er syg. Men det er bare sådan, jeg ved, at jeg altid har dig lige meget hvad der sker. Så jeg har bare mod til at gøre alt i mit liv. Jeg har mod til at tage til USA, gå på en skole. Fordi jeg ved, at jeg altid har dig tilbage her i Danmark, jeg altid kan kontakte. Det er bare en syg stor gave, jeg har fået. Og det... Jamen, jeg tror virkelig ikke, der er nogen andre, der har det forhold, som vi har. Og jeg er bare så pisse stolt over, at vi har været veninder i så lang tid. Jeg synes, det er helt vildt. Det er vildt, man bare kan finde en person, som man bare klikker så meget med. Og som man bare lærer så meget af. Fordi du har virkelig lært mig meget. Du har bare lært mig bare sådan at slappe af og tage tingene stille og roligt. Og mange gange, hvordan jeg skal opføre mig. Ej, men vi har bare lavet så mange ting sammen. Vi har så mange interne ting sammen, som folk aldrig vil nogensinde vil forstå, men som vi to bare forstår. Ja, det føles bare som om, det er bare noget af det vigtigste i hele verden. Det er bare, at man har ting, som at man kan grine af, og sådan, som kun ens bedste venner og ens selv har. Og jeg kan bare ikke vente til at se dig igen. Jeg kan slet ikke vente til at se dig at se dig, når det er, vi skal have den fedeste sommer i vores liv. Ej, hvor skal jeg bare meget i byen. Det er da helt vildt. Ej. Jeg håber inderligt meget, at du forstår nogenlunde, hvad jeg siger i den her video. Og det er fint nok. Det var bare nogenlunde det, jeg ville have skrevet i det her kort. Men jeg elsker dig virkelig overalt. Og jeg vil gøre alt for dig. Hvis der skete noget, jeg vil gøre alt. Jeg vil tage hjem. Jeg vil gøre alt muligt for dig. Fordi du er det vigtigste i mit liv. Det er du virkelig. Så kæmpe kys til dig, min skat. Tillykke med fødselsdagen.